Er I klar? Der hvor vi starter. Det vil jeg sige, at det som vi har arbejdet med overordnet, det er biokemi. Og da vi startede forløbet, talte vi kort om, at biokemi, det er en sammensætning af to fag. Det er to forskellige fag, der egentlig arbejder sammen ind i det samme fag. Det er henholdsvis biologi og kemi. Hvis vi stiller os selv spørgsmålet, hvad det kommer til at handle om, når biologi og kemi arbejder sammen, så er biologi, det er viden om liv, alt det levende, det er det, man studerer i biologi. Og kemien, jamen, det er så den kemi, der hører til i de levende organismer. Så det handler om, hvordan levende organismers struktur den er opbygget, og hvordan levende organismers funktioner er dikteret af den kemi, der foregår inde i dem. For at finde ud af, hvor er det biokemien den arbejder henad, så kan vi kaste et blik på de forskellige niveauer, som biologer de arbejder på. De niveauer, de starter med at være zoomet helt ud, altså kigge på de største systemer, man overhovedet kan forestille sig, og det har man givet navnet biosfære. Nu skriver jeg det i ental, biosfæren, fordi vi indtil videre kun kender til én biosfære. Biosfæren, som vi kender til, altså det store system, hvor der er levende organismer, det er selve jorden. Men hvis der en dag bliver fundet liv et sted ude i universet, eller vi fører liv ud i universet, eksempelvis op til Mars, så vil man også kunne begynde at betragte Mars som en anden biosfære. Men indtil videre, så kender vi kun jorden. Andreas? Hvis vi fører liv op til Mars, så er det jo bare en udvidelse af jordens biosfære, så er det ikke en ny biosfære. Sådan vil man godt kunne betragte det som om, at der så er en rute, der forbinder jorden og Mars. Ja, det er rigtigt. Og så vil man kunne tale om det som værende et stort system. Ja. Godt. Vi har biosfæren. En biosfære, den består så af en masse mindre systemer, og de systemer, der ligger niveauet nedunder, det er økosystemer. På jorden finder vi forskellige økosystemer i havet, vi finder også forskellige økosystemer på landjorden, og et økosystem, det kunne eksempelvis bare være skoven. Eller havet. Havet sådan en lidt generel ting. Man kunne godt gøre det mere specifikt og så sige, at det er en svensk nåleskov syd for Stockholm, eller sådan et eller andet i den dur. Men groft sagt bare skoven lige nu. Det kunne også være en mark, eller en eng, eller en savanne, eller en ørken. Men sådan et økosystem er i hvert fald afgrænset. Et økosystem, hvis vi så zoomer ind på det, så består det igen af forskellige organismer. Og med organismer i denne her sammenhæng, der skal både tænkes på dyrene, men der skal også tænke på planterne og de øvrige levende organismer, der ellers kunne være i økosystemet. Hvis vi tager og vælger en organisme, som vi zoomer ind på, så lad det i vores eksempel her være mennesket, men det kunne også have været en elefant, eller bare en bakterie. Når vi valgt mennesket, så kan vi zoome ind på den organisme, og så sige, jamen de består også af nogle mindre dele. De mindre dele, som organismen består af, kalder man for organer. Og der kunne vælges mange forskellige af dem. Det kunne være tarmen, det kunne være mavesækken, det kunne være huden, man kiggede på som et organ. Men vi har tidligere, der har vi valgt øjet. Andreas? Det er organer. Er det ikke også en form for organismer på en måde? Fordi det jo består begge to af celler. Altså kan man sige, nogle organer består også af flere dele, og så er de mindre dele til også organer. Vi kommer til at tale om, hvad de mindre dele af organ, de hedder lige om lidt. Men ikke celler, men det der... Ja, hvis du tager for eksempel øjet, så er det den der linsen. Ja. Det er jo hverken en celle eller... Vi kommer til et niveau, inden vi kommer ned til cellen, så har vi et... Hvem sagde det? Alexander, så har vi noget, der hedder hvad? Væv, lige præcis. Så øjet kunne vi kigge på som et organ.
som rigtig nok, som du siger, har en linse, har også selve øjet, æblen og regnbuehinden, og der er mange forskellige områder i øjet. Som et eksempel på noget af det væv, man kan finde i øjet, kunne vi tage det område, der ligger her om bagerst i øjet, og det er det, vi kalder for nethinden. Hvis man så tager nethinden som eksempel på noget væv, så kan vi sige, at det væv, det består af celler. Og så er vi nede på det niveau, du talte om før. Uanset hvad det var for en type væv, vi havde zoomet ind på her, så var vi kommet ind til nogle celler. Okay. Nethinden, den består jo blandt andet af de celler, der hedder stave- og rodceller. Det er 2 forskellige. Lad os bare tage stavcellerne. Som eksempel, de sidder her omme bagerst i nethindens væv. Hvis vi zoomer ind på selve cellen, så på samme måde som en organisme består af organer, så en celle, den består af forskellige organeller. Ribosomet som eksempel, Valdemar, det er fuldstændig rigtigt. Kan I komme i tanke om andre organeller, der gemmer sig inde i cellen? Oliver? Grønkornene. Grønkornene, hvis nu det er en plantecelle, ja, det kunne være et godt eksempel. Eva? Jo, mitokondrierne er også et kongeeksempel. Philip? Den vil man godt kunne sige, at den tæller ja. Altså alt det væske, som de andre organeller, de egentlig ligger i. Det bliver lidt et definitionsspørgsmål, men ja, umiddelbart så vil jeg helt klart godtage den. Martin, din finger den var oppe, så røg den ned igen. Er DNA ikke også organel? Vi kan ikke tale om DNA som en organel, men jeg er super glad for, at du nævner det, for vi kommer til DNA'et lige om lidt. Der, hvor vi finder DNA'et, hvor er det henne af? Dejligt at se så mange fingre. Hvor er det, at DNA'et det ligger sig henne af inde i cellen? Katrine? Ja, lige præcis. Så cellekernen kunne være et eksempel på en organel. Lad os lige få det på. Det kunne også have været der her stod mitokondrier eller ribosomer. Vi kan godt skrive nogle af dem. Men hvis vi så bryder det et niveau længere ned, og så siger, jamen hvis vi så zoomer ind på organellerne, hvad er det så, vi kommer ind til? Det er hele tiden, vi zoomer mere og mere ind. Hvis vi zoomer ind på organellerne, og vil forstå, hvordan de fungerer, så bliver vi nødt til at kigge på, hvad det er for nogle molekyler, som udgør de her organeller. Nogle af de molekyler, der er super vigtige i forbindelse med det levende, det vil altså sige nogle af de molekyler, der er vigtige i forbindelse med biokemien, det er lige præcis et af dem, Martin han nævner før. DNA'et, som bærer alt arvematerialet. DNA kunne være et eksempel på et vigtigt molekyle. Kender I andre vigtige molekyler, som findes i alt, hvad der er levende? Andreas? Jeg for eksempel valgt, men jeg vil bare sige, kunne man ikke sige DNA er et niveau, og så molekyler nedenunder? For DNA, det er, man kan godt sige, det er mange molekyler sat sammen. På en måde. I det omfang, at de alle sammen hænger sammen, hvilket de gør i DNA, så vil vi betragte det som et kæmpe stort molekyle. Okay. Ja. Men det er det, der kaldes for et makromolekyle. Du har både mikromolekyler, som er ganske små, sammensat af enkelte atomer, og så har du makromolekyler, som til gengæld kan være sammensat af flere tusindvis af atomer. Så det er stadig et molekyle, for de hænger alle sammen. Men så er det makromolekyler i stedet for. Så vi har DNA helt klart som et molekyle. Vand finder vi også rigtig ofte i forbindelse med biokemien, men det er mere et medie, som det levende det kan arbejde i. Hvad siger Philip? Jeg tænker på carbon. Der er vi niveauet længere nede nu. Hvad var det, du sagde? Jeg sagde carbon, men det var så helt, jeg var bare helt væk der. Men så er det alligevel relevant, fordi hvis nu vi bryder molekylerne ned... Så hvis det er atomer, så er det carbon. Ja, præcis. Vi kan tage et par eksempler her mere lige om lidt, men nu hvor du nævnte carbon, så lad os lige få det på. For hvis vi så skal forstå molekylerne, så kan vi bryde det et niveau længere ned endnu. Og så er vi helt nede ved atomerne. Og der er den helt vigtige centrale spiller, som du lige har nævnt. Det er carbon. Inden vi går videre fra det her,
så vil jeg lige give ordet frit til at sige, hvis man har et forslag på andre molekyler, vi lige kunne tage på som eksempler, eller man kan byde ind med nogle af de atomer, som er helt centrale i forhold til biokemien, så lad os lige få det med. Max? Altså på molekyler af proteiner, ikke også? Jo. Og så måske på atomerne, eller så oxygen, det var de 4, vi lærte om der, oxygen, nitrogen og hydrogen. Ja. Oxygen, hydrogen. Jeg vil godt have skrevet dem i en anden rækkefølge, men nu bliver det lige sådan her. Men om lidt, der besøger vi atomerne. Og så kommer de til at stå i en lidt anden rækkefølge. Bare fordi jeg synes, det giver bedre mening. Men det er rigtigt med de her. Der er også nogle andre, som også indgår i de biokemiske forbindelser. Men det her, det er de 4 centrale. Det er dem, der er med i alt, hvad der er levende. Valdemar? Er der ikke også kulhydrater? Jo. Nu skriver jeg ikke mere, men vi kunne helt klart have proppet kulhydrater på her. Så du var sgu allerede til at svare på mit spørgsmål. Jeg skulle til at sige, hvad kunne vi nemlig ellers kalde det? Og det er karbohydrater. Yes. Victor? Er aminosyre, er det en atom, eller er det... Om det er et molekyle eller atom? Ja. En aminosyre, det er jo en sammensætning af flere atomer. Så der har du et molekyle. Så aminosyre er Det kan du godt sige, ja. Og aminosyrene sætter sig sammen til proteiner, som også er molekyler. Ja. Det er kemiske forbindelser, når der er flere atomer, der har sat sig sammen. Der er mange fingre nu. Jeg låser lige dem, der er. Og så går vi videre lige om lidt. Alexander først. Adenosin trifosfat. Nå. Hvis vi ikke kalder det adenosin trifosfat, så kalder vi det ATP. det ikke Men hvad med glukose? Det er rigtigt nok. Alexander, det var fint svaret. ATP, det er også et vigtigt molekyle, og nu hvor du kunne huske navnet så flot, kan du så også huske, hvad for en rolle det spiller? Hvad er dets funktion? Det er med til at binde energi. Det binder noget energi i sig lige præcis, så det kan blive transporteret et andet sted henad og blive frigivet derovre. Godt. Philip? Jeg tænker bare, der kan komme en under atomerne, der er kvarker. Ja, så er du faktisk der vil jeg argumentere for, at der er du nogle niveauer længere nede, hvis du begynder at tale kvarker. Det skal vi ikke lige nu. Men atomet vil du kunne bryde op i at sige, at du har protoner, elektroner og neutroner, og dem kunne du bryde ned og tale om, at det er potentielt set af kvarker. Ja. Men det kommer vi ikke til at gøre lige nu. Ikke desto mindre, så er det en fornuftig pointe. Andreas? Det var bare gerne til det. Ja, Valdemar? Glukose er også en af de helt vigtige, fordi glukosen har evnen til at sætte sig sammen i forskellige lange kæder. Og det kan være, at vi når lige at få samlet op på det i dag. Så har jeg lige et spørgsmål mere. Ja. Er der egentlig sådan et makromolekyle? Er der et, du kan nævne, som vi måske er vant til i vores dagligdag? Eller er det simpelthen for kompliceret? Nej, det er ikke kompliceret. Nej, men kan du navngive et bare, så hvis man har en idé om det? Vi kiggede på hemoglobin sidste gang. Det er en makromolekyle. Ja. Okay, jeg sagde lås på fingrene før, for vi skal også videre. Men lige 2, og så går vi videre. Oliver? Der kunne så ikke også sige galaktose til andre. Jo. Og hvad siger Alexander? En ting, som vi alle sammen ved, hvad er, men vi ikke rigtig kender molekylenavnet på. Ja, det kan jeg lige tænke over. Er det ikke alle? Så kan det være, at jeg kan give et godt svar på det bagefter. Nå. Men hvad var pointen? Hvad var pointen med den rækkefølge, vi lige har set på her? Når man arbejder inden for biokemiens område, så zoomer man så langt ind på alt det, der er levende, at man er helt nede på celleniveau, eller organelniveau, eller i virkeligheden i rigtig høj grad molekyleniveau. Så hvis man havde kigget på nogle af de større niveauer, så vil man snilt have kunne se forskel på så vil man nemt have kunne se forskel på en elefant. Og
Hvor er det særlig krop? Det er nogle søde dyr, jeg har tegnet her. En lille tyk. Men, 8. Så lige 2 sekunder, og så lad der komme ro igen. Fair nok at grine, men lad os finde fokus igen. Hvis man kigger op på nogle af de øvre niveauer, så vil man tydeligt kunne se forskel på elefanten og på musen. Men der, hvor biokemikerne de arbejder, der er de zoomet så meget ind på det, der er fælles for alt det levende, at man ikke rigtig lægger mærke til forskellen på de her forskellige organismer. Man kigger nemlig ikke på biosfærens niveau, heller ikke på økosystemets niveau, man kigger heller ikke på organismen, heller ikke rigtig organellerne, man zoomer helt ind til det, som alt levende har til fælles. Og det, som alt levende har til fælles, det er, at den primære byggeblok, eller den mest grundlæggende byggeblok, det er selve cellen. Cellen, den kan vi opdele i enten prokaryot eller eukaryot, det vil altså sige med eller uden cellekerne. Men lad os nu lige prøve at kigge på de atomer, som vi egentlig finder i cellen. Der var de 4 grundlæggende. Der var carbon. Der var nitrogen. Oxygen. Og hydrogen. Min søde tegning heroppe, den må lige vige pladsen en gang. For at blive kloge på atomerne, så kan vi stille os selv spørgsmålet, hvordan ser de atomer egentlig ud? Hvad er forskellen på carbon, nitrogen, oxygen og hydrogen? Og den generelle struktur for et atom, den gennemgår vi lige her først. Og så tager vi de specifikke eksempler, carbon, nitrogen, oxygen og hydrogen. Alle atomer, uanset hvad for et atom det er, har denne her opbygning. Det består af en kerne. Vi kan bare nøjes med at kalde den kernen. Man kan også kalde den nukleus, der er latinsk for kerne. Man kan også kalde det atomkernen. Lige for nu, så lad os bare sige, at den blå der, det er atomkernen. Rundt om atomkernen, der er der også en del af atomer, men den del er anderledes end selve kernen. Rundt om atomkernen, der finder vi elektronskallerne. Elektronskallerne vil jeg godt give en lidt bedre beskrivelse af lige om lidt. Men de kan variere i antal. Det er den vigtige pointe med dem lige nu. I parentes her, det er en elektronskal, eller det er elektronskaller. For der kan være forskelligt antal af dem. Der er altid kun én kerne, men vi kan have et varierende antal af elektronskaller. Er der nogen af jer, der kan huske, hvor mange man kan have? Der er jo 1, 2, 3, eller hvor mange maksimalt. Dejligt med mange fingre igen. Hvad siger Samuel? 8, lige præcis. Så vi kan have fra den første skal, og så kan vi have ud til skal nummer 8. Dem, der ligger inde imellem, har jeg ikke tegnet her nu. Men der kan være et sted mellem 1 elektronskal eller 8. Og det er ikke noget med, at man kan have kommatal. Så du kan ikke have 2,5 skal eller 2,73 skal. Du kan have 1 skal, 2 skaller, 3 skaller, 4 skaller, 5 skaller, 6 skaller, 7 skaller eller 8 skaller. Godt. Oliver? Var det ikke noget med, at den inderste skal kun er 2? Jo, og det kommer vi til som det næste. For i forhold til biokemien, der er det lidt vigtigt at kende til nogle af reglerne. Primært om de 2 første skaller. Den inderste og den næste inderste.
Forstået på den måde, at den, der er tættest på atomkernen, det er den, jeg lige nu bare vælger at kalde for den inderste. Og den, der vil ligge i lag nummer 2, det vil være den næstinderste. Man har også bogstavsforkortelser for hver af skallerne, så man kan tale om, at det er skal M eller N eller så videre. Men lige nu, så lad os bare tale om det som den inderste og den næstinderste. Fælles for de 4 atomer, som vi har hernede, det er nemlig, der er ikke nogen af dem, der har mellem 3 og 8 skaller. Der er en af dem, den har kun 1 skal, resten af dem har 2 skaller. Så lad os lige prøve at se en generel struktur først, og så efterfølgende tale om de konkrete eksempler. Philip? Man kan vist ikke have 8 skaller, jeg tror kun, den kan have 7. Ja. Den har 2, så er det 8 af dem. Jo, fordi der er hovedgrupperne, der er 8, men vi har kun 7 perioder, det er fuldstændig rigtigt. Det er mig, der brøvler. Så der kan være op til 7 skaller. Okay. Tak for lige at være med, Philip. Andreas? Det er bare at vide, er det muligt, du sagde, at man kan ikke have halve skaller. Er det muligt at for eksempel have, lad os sige, en enkelt kvark, eller sådan noget, der bare flyver rundt, sådan halve elektroner for eksempel? Lad os lade være med at gå ind i det lige nu. Nå, okay. Det lyder sådan, Jeg tror heller ikke, at jeg kan give svaret på sådan et spørgsmål. Nå. Den inderste skal har jeg tegnet rundt om atomkernen nu. I den inderste skal, der kan der være plads til 2 elektroner. Jeg har forsøgt lige nu at tegne de her 2 pladser som værende tomme, så når de bliver fyldt ud med elektroner, så vil jeg tage og farve dem. I den næste skal, der er der i alt plads til 8 elektroner. Er det også sådan der normalt, at de 2 sammen? Det er en måde at repræsentere det på. Okay. Så det er et billede af det, men det er ikke virkelighed. Okay. Hvis vi så skal kigge på, hvad er forskellen på vores atomer hernede, hydrogen, oxygen, nitrogen og carbon, så lad os starte med den mest simple. Det er hydrogener. Hydrogen har en kerne. Rundt om den kerne, der er der en elektronskal, hvor der er plads til 2 elektroner. Men vi har kun en af elektronerne. Det her, det kunne være et billede for hydrogen. Hvis vi skulle gøre det lidt mere detaljeret, så kan vi sige, at den elektron, der er herude, den har ladningen -1, og inde i kernen, der gemmer der sig en proton, der har ladningen +1. Samlet set, der har vi altså lige mange minusser og plusser. Samlet set er atomet neutralt. Det er lige sådan, som det skal være. Men hvor mange tomme pladser var det, der var i hydrogen? Eva? 1. Og det fortæller os, sådan lidt forsimplet sagt, at hydrogen det er i stand til at lave hvor mange bindinger? Eva? Ja, lige præcis. Så vi kan skrive hernede, I får lige lidt ekstra information, at hydrogen, det har symbolet H, og det kan oprette én forbindelse. Lad os så tage carbon nu. Carbon har ligesom alle andre atomer også en kerne. Rundt om den kerne er der 2 elektronskaller. Den inderste skal er fyldt helt op. Og i forhold til den næste skal, hvor der er plads til 8 elektroner, der er det 4 af pladserne, der er fyldt ud. Den har allerede
en elektron her, her, her og her. Så hvor mange tomme pladser er det, der er tilbage? Samuel? Og hvad betyder det? At det bliver 4 bindinger. Lige præcis. Atomet carbon er altså i stand til at oprette 4 forbindelser. Lige nu så vil jeg undlade at skrive carbon her nedenunder. Men jeg vil bare vise jer, hvordan er det så carbon adskiller sig fra oxygen og nitrogen. De der lige begge to carbon. Hvad for noget? Så, altså de der to, de begge... Nej, Det her over er hydrogen. ja. Her lige nu har vi carbon. I hvert fald i det omfang, at jeg fortæller jer, at ladningen herinde, den er 6. Carbon har inde i sin kerne 6 positive ladninger, og rundt om i elektronskallerne 6 elektroner. Hvis vi inde i kernen tilføjer en proton, så at vi går fra 6 til 7, så er der ikke længere tale om carbon. Nu er det i stedet for nitrogen, og nitrogen har også en ekstra elektron. Den har jeg sat i nu. Hvor mange tomme pladser er det så der tilbage? Max? 3. Så det fortæller os, at nitrogen. Hvor mange bindinger kan det lave? Det kan lave 3 bindinger. Ja. Hvis vi så skal lave det om til oxygen, så tilføjer vi inde i kernen en ekstra proton. Den får en positiv ladning på 8. Og vi skal også tilføje en ekstra elektron. Nu er der kun 2 tomme pladser tilbage. Så oxygenet, der har symbolet O, kan lave 2 bindinger. Fordi at det er her, hvor de tomme pladser er, at der bliver oprettet bindinger til. Godt. Andreas? Nu ved jeg, svovl, altså det er ikke lige så vigtigt, men det kan oprette 5 bindinger, ikke? Svovl kommer lidt senere med nogle lidt andre regler. Det kan i hvert fald oprette flere bindinger end 4. Ja. Og vil det så ikke sige, at det i princippet burde være muligt for et svovl og et carbon at lave sådan 4 dobbeltbindinger? Der er nogle andre forhold, der gør, at carbon ikke opretter 4 dobbeltbindinger. Man har beviser for, evidens for, at carbon kan oprette det, der hedder enkeltbindinger, dobbeltbindinger og trippelbindinger. Hvorfor ikke 4 dobbeltbindinger? Det har noget med strukturen at gøre af atomet. Jeg vil godt prøve at give en forklaring på det, men så bliver det lige efter pausen, for så henter jeg nogle remedier til at forklare det. Victor? Fordi kan man godt bare proppe plus en proton, og så bare ikke proppe endnu en elektron på? Det kan man godt, ja. Lad os lige prøve at forholde os til det spørgsmål, som Victor han stiller, og så sige, hvad sker der, hvis der er ubalance imellem antallet af protoner og elektroner. Lige nu, så var det her, det var nitrogen. Vi har 8 positive ladninger inde i midten, og vi har 8 negative ladninger ude rundt om. Men lad mig prøve at give et eksempel på et andet atom. Men er der ikke 2? Der er 2, der mangler, så det er ikke nitrogen. Undskyld. Det er godt, du Sig det lidt højere, for det er fuldstændig rigtigt. Det er godt, du er vågen, Victor, for jeg står heroppe og sover. Det er oxygen. Lige præcis. Det var den, vi lige har haft. 2 åbne pladser, det er oxygen. Rigtig forstået. Hvad sker der i det omfang, at der enten er overskud eller underskud af elektroner i forhold til antallet af protoner? Et klassisk eksempel, det kan være, hvis vi tager natrium og klor. Natrium og klor, begge 2 atomer. Natrium har en atomkerne, klor har en atomkerne. Begge 2 har 2 elektronskaller. Over ved natrium, der er den inderste skal. Den er fyldt op. Og i den næste skal, der er der kun én af pladserne, som er fyldt ud. Næsten lige omvendt forholder det sig over ved klor. De 2 pladser er stadig fyldt op. Men der har vi 1
2, 3, 4, 5, 6, 7 elektroner og 1 åben plads. I det eksempel, at de to atomer her kommer i nærheden af hinanden, så kan de oprette en kemisk forbindelse mellem sig. Og det foregår på den måde, som du egentlig stiller spørgsmål til, Victor. Se, kloratomet herovre, det vil enormt gerne have fyldt sin yderste skal op, sådan at der er 8 elektroner i alt. Lige nu mangler den kun 1, og den vil så gerne have det, at den direkte kan stjæle det over fra et andet atom, som meget gerne vil af med det. Så det elektron herovre fra natrium, det kan bevæge sig over til klor. Jeg hørte godt spørgsmålet, bliver det så ikke til helium? Lad os tale om lige bagefter, hvorfor det ikke bliver til helium, og hvad det så bliver til i stedet for. Har den nu fået flere negative ladninger, eller flere positive ladninger, end den havde før? Ja, den har fået en elektron mere, så det er en negativ ladning, den har fået. Hele det atom, som før var neutralt, det er nu blevet negativt, og så må vi ikke kalde det for et atom mere. Så er det blevet til en negativ ion i stedet for. En ion, lidt for simpelt sagt, er bare et atom med en ladning. Man kunne komme til at kalde det for et negativt atom, men det må man ikke. Man skal sige, at det er en negativ ion i stedet for. For et atom er defineret ved at være neutralt. Natrium herover, som mistede en elektron, hvad for en ladning har det så tilbage? Der var til at starte med, var der lige mange plusser og minuser. Nu har det mistet et minus, så hvad for en ladning ender det med at få? Philip? Ja, og så kalder vi det en fuldstændig væk. Natriummet her bliver altså positivt, og kloret herover bliver negativt. Positiv og negativ, hvad gør de? Frastøder eller tiltrækker de? Emilie, hvad siger du? De tiltrækker hinanden, lige præcis. Og så får vi en kemisk forbindelse imellem de to. Yes. Andreas? Er det kun muligt for negative ioner og positive ioner at forbinde sig? Eller kan atomer også forbinde sig? Atomer kan også godt. Og jeg tror, det er meget godt, at vi lige tager en opsamling, for vi har været igennem det. Men det her, det er den ene måde, som de kan kombinere sig på. Det er en ionforbindelse. Og lad os om lidt tage en kort pause, og så bagefter lige gennemgå de forskellige måder, som atomerne kombinerer sig på. Men lad mig give lige en kort oversigt her, som jeg tror minder jer lidt om, hvordan det er, atomerne de kombinerer sig og laver kemiske forbindelser. Vi kan opdele det periodiske system i 3 områder. Er der nogen, der kan huske navnene på de 3 områder? Der er lidt igen med mange fingre. Hvad siger Markus? Er det ikke metaller, metaller og ædelgasser? Jo, lige præcis. Vi har herude, helt ude i 8. hovedgruppe, godt. Den gruppe her, hvor hydrogen også er en del af, hvad er det så for en af dem det er? Er det metaller eller ikke metaller? Gruppen her. Philip? Det er ikke metaller. Og gruppen her, som vi så har tilbage, det er metal. Ædelgasserne, hvad er det, der er særligt ved dem i forhold til at oprette kemiske forbindelser? Oliver? De vil ikke lave nogen binding, fordi de har allerede 8 valenselektroner. Ja, bortset fra helium, der kun har 2. Øverste, ja. Ja, i yderste skal valenselektroner. Yes. Hvis vi har 2 ikke-metaller, der sætter sig sammen, hvad kalder vi det så? Oliver igen? Metalforbindelse. 2 ikke-metaller. Ja. Nå, shit, så er det... det var en. Nu er det en million af molekyle der. Det er rigtigt, det er en af delene. Ja. Molekyle måske. Ja, det er rigtigt. Det er helt i orden. Hvis vi så har et metal og et ikke-metal, hvad gør de så i stedet for? Oliver? Så er det ionen. Ja, lige præcis. Og hvis det er 2 metaller? Så er det metalforbindelse. Lige præcis. Det vi har et eksempel på heroppe, hvor elektronen skifter plads, det er der, hvor vi har et metal
og et ikke-metal, de laver ionforbindelser. Lad os efter en kort pause se på, hvad var det nu lige af molekyleforbindelserne, de bestod i, når det er 2 ikke-metaller. Okay? Det passer også meget godt med tiden. Så lad os starte her. Jeg henter lige nogle ting, og så går vi videre i næste pause.